Velkommen til en fucking ny video. Som I har set på titlen, så jeg har lige købt en ny knallert. Som I kan se her, så er det en sindssygt flot Yamaha Aerox. Setupen på den, det er en almindelig 50cc fra standard af. Og så har den en Gianelli Go. Eller nej, den hedder noget andet, men det er en, den yder lige præcis det samme som en Gianelli Go. Og så har den Malossi Fly Clutch, og så har den Malossi Multivar. Og som der står også i titlen, så købte jeg den for 1.500, så det her det må være en af verdens billigste Yamaha Aerox, som fungerer optimalt. Som I kan se her, så er det en slags crosserstyr på, som ser utrolig godt ud. Til vi ser her, I kan desværre ikke se nummerpladen, for det vil jeg helst ikke vise. Så kan man nemlig også se min adresse, men I kan se, at den ser utrolig godt ud. Og det vildeste er at alting fungerer på den. Den her farve, den er virkelig for gal. Og den er vandkølet. Så den her, når den kommer til at blive tunet, ja, du er sindssygt, det kommer til at være noget af det vildeste. Så skriv lige noget i kommentarfeltet. Hvad synes I? Er det et godt køb? 1.500 kroner for en Yamaha Aerox. Vandkølet. Kører topfart 80 km i time. Målt på GPS. Det andet, som er rigtig fedt, det er, at jeg ved ikke, hvordan man siger det på dansk, men det er hydrauliske. Jeg ved ikke, hvordan man siger det, men skriv lige noget i kommentaren, hvad det her hedder. Det er jo ikke ligesom PGO Hot 50, men det her, det er så meget bedre bremser. Så det her, det er virkelig noget af det bedste køb nogensinde. Og er du sindssygt, den er meget større end min. Så ja, ved I hvad, vi tager ud og kører, så kan I se, hvordan den kører. Okay, I kan se, hvor let den starter nu. En kick, og den starter. Og man kan næsten ikke køre den. Og mange gange, det er meget dejligere, når man kører på en knallert, som ikke lyder så meget. I forhold til min crosser der, og min kærestes crosser. Ham den anden, som kører på knallert crosseren, eller hvad hedder det, gearmaskine, det er noget, som hedder en beta. Jeg ved ikke, hvis I også har sådan en knallert, eller gearmaskine i Danmark, så skriv lige noget i kommentaren. Den er lidt kold, det er derfor, I kan måske høre, hvordan den lyder. Men topfart på den her på GPS, det er 80 km i time, og det er virkelig godt. Det kan man næsten ikke få en PGO til at køre. Men Yamaha, det er meget bedre kvalitet end PGO, som jeg har hørt det, og som jeg ved det. Min kæreste og min ven, de er bare til at bagved. Er du sindssygt en bil, mand? Kan I overhovedet høre, når jeg kører? Skru lige ned i kommentarfeltet. Er du sindssygt ham, det han laver drift? Ja. Er du sindssyg, mand? Skal vi tage en på røven, eller hvad? Jeg tror, jeg kommer til at tune den her i jeg tror, det er i august måned, så kommer vi til at lægge en 70cc på den. Så det bliver ret godt. Det er faktisk mig og en af mine venner, som har købt den her sammen. Så ja. Okay, hvor skal vi hen, dreng? Jeg svæver, det her, det er nok en af de dejligste knallerter, jeg har kørt på, hvis det ikke er den dejligste af dem alle sammen. Jeg svæver, altså den er så behagelig, og jeg er virkelig chokeret over, hvor store Yamaha Aerox er i forhold til PGO. Det er helt vildt, altså den er selv større end PGO T-Rex, eller Dr. Big, eller hvad nu de hedder i Danmark. Okay, vi kører lige ind i den legendariske skov. Alt hvad vi lige har købt, skal altid fejres derinde. Hvad laver de her?
Ja, du er sindssyg, mand. Okay, jeg ved ikke, hvor godt I kan se, men den her bakke er utrolig, utrolig farlig at køre op ad. Altså virkelig, virkelig. Altså den er rigtig, rigtig stejl, som I kan se. Altså virkelig, virkelig. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det på kamera, men virkelig. Så drengene, de skal prøve at køre op med crosseren. Vent 2 sekunder. Altså, den er virkelig, virkelig sindssyg, mand. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det, men de er utrolig langt nede. Vent. Okay, han kommer nu. Er du sindssyg, mand? Rigtig bra, jeg svær, så fedt, jeg svær. Wow! Okay, nu skal de køre ned med fuld fart på. Han kører bare derude, men han går også til cross. Jeg svæver. Okay. Okay, vi skal se, om den her den har nok power til at gøre det op ad den her bakke. Jeg vil ønske, I kunne se det ordentligt, hvor sej og langt op den her bakke er. Altså virkelig, virkelig. Okay. Han skal prøve at hoppe op med min crosser. Ham med den papirmaskine. Okay. Jeg tror, han kommer en 3, 2, 1. Værsgo. Sådan der, mand. Det var en god hop, jeg svæver. Han kommer med Aeroxen. Er du sindssygt, det fungerer, mand? Hvad sker der, mand? Er du sindssygt? Okay, vi går lige ned. Wow. Sådan der. Sådan der, mand. Sådan der. Rigtig fedt, jeg svært. Okay. Det her, det er ret vildt. Vi har fået at vide, at for cirka nogle år siden, så var der en, som hængte sig selv i det her træ her. Og som I kan se her, er du sindssyg. Og de har sagt, at det er den dummeste idé at gå her midt om natten. Så hvis I vil have en video, hvor vi kommer her midt om natten, så skriv ned i kommentarfeltet. For de siger virkelig, at den her skov, den er virkelig eftersøgt, eller hvad det nu hedder. I kan også se, at der er et lys her. Og de siger virkelig, at den her skov midt om natten er virkelig den mest eftersøgte skov. Skriv lige ned i kommentaren, hedder det eftersøgt, når noget er haunted? Jeg siger det lige på amerikansk nu, men skriv lige ned i kommentaren. Altså, er du sindssygt det her? Det er virkelig uhyggeligt. Jeg ved ikke, hvor godt I kan se det her, men der står, hvor er det? Herop, hvor der står forrum, en mand har blevet fundet hængt i en skov lige ved siden af Veller Centeret. Og det er lige præcis den her skov, og så er der også de der ting lige der. Og det er rigtigt nu. Jeg troede ikke på det før, men den her skov, den er virkelig eftersøgt. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvad det hedder. Er det eftersøgt, eller hvad er det nu, det hedder? Okay, så kører vi hjem af. Er du sindssygt, den her, det starter lidt. Sådan der. Så er det hjem af. Er du sindssygt, han var ved at køre ind i ham, mand. Hvad laver hende der kvinde her? Rigtig kvindemenneske. Altså, jeg glæder mig virkelig, virkelig meget til sommer. Og som I ved, så har jeg købt nye cylinder. En af de stærkeste cylinder nogensinde.
Stage 6 Racing. Ja, jeg har købt Stage 6 Racing, og vi bliver nødt til at tage kromtappen af igen, for vi glemte at slå i siderne, når vi ikke lagde pakningerne i. Så jeg vil helst være 100% sikker på, at alting fungerer som det skal, inden jeg lægger på den nye cylinder. Er du sindssyg, mand? Altså, den er virkelig, virkelig behagelig, den her knallert. Og det er alligevel sygt, at den kører 80 km i time, helt standard. Det er virkelig vildt. Så ja, det var alt for i dag. Hvis I er nye her på kanalen, så husk lige at subscribe, like den her video, og så ses vi i næste fucking afsnit. Er du sindssyg, mand? Er du sindssyg, mand?